dag der skal vi lære, hvordan at højtryk og lavtryk skaber den vindbrise for når vores lavtryk, som kommer ud fra havet af, og vores højtryk er land, sådan, når om aftenen, når det så eller om natten, så vil de to skifte position fra land til land. Ja. Ligesom når ved ekvator, at den ene side er varm, og den anden side er kold. Men om dagen, der vil vores højtryk stadigvæk, der vil vi gå ud af, med vores lavtryk vil komme ud. Omvendt. Vores lavtryk kommer ind, og vores højtryk kommer ikke ud. Så derfor så skaber det det, hvor den vind, som vi kalder for hav. Ja, hav.